Hej alle sammen. I dag, der skal vi, mig, Lukas og Nikolaj, min ven, lave en crossbar challenge. Og vi har 5 skud, og vi skiftes til at skyde. Og så den, der rammer flest gange, vinder. Så lad os begynde. Så hvem starter? Det gør jeg bare. Eller nej, det gør du. Jeg vil have den her bold. Ja. No way. Det er jo dumt. Okay, din tur. Den der. Don't do it again. Ja. Så 1-0 til dig. ja, og jeg har skudt 2 gange. Ja. Så nu er det min anden gang. Den sad godt. Nu til mit 3. skud. Eller 3. gang. I'm scared. 2-0. Now comes the beat. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because Nu kan jeg jo ikke vinde. Så står der hvad? 2-0. Og vi har skudt 3 gange. Ja. Giv bare god. Look over there. Nu er det min 4. gang. Og du har 1 gang tilbage. Ja, og jeg ramte 3 gange. Ja. Så rammer jeg 2 gange i træk. Nej, det gør jeg ikke. Hvad sagde du? Hvordan? Det er lidt nok. Så ram. Det betyder ram. Jeg vil lige have et skud til, Ja, men du må ikke få et skud til. okay. Så Jeg jeg vil er ikke stadig sige, at vundet. hvis jeg rammer den her gang, så står vi lige. Okay. Og så skal vi jo skyde indtil der er en af os, der... Ja. Golden crossbar, så det er golden lane. Ja. hello, darkness, my old friend. Godt. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping left its seeds while I was. Så, den her crossbar challenge, Nej, den gik jo ikke så godt. det gjorde den ikke. Der står 1-0 til ham. Men i den her challenge får jeg min revenge, og den her challenge, det kommer til at blive straffeskuds udfordring, eller penalty shoot challenge. Så vi får 3 skud hver i tre forskellige måder, vi skal skyde på.
Første, så får vi 3 skud hver, hvor vi skal skyde med vores gode fod. Så får vi 3 skud hver, hvor vi skal skyde med vores dårlige fod. Og så får vi 3 skud hver til sidst, hvor vi skal skyde med vores, eller ikke vores, eller vi skal bare skyde et trickskud, og så ramme ind i målet. Og så dem, så der er målmand på, så skiftes vi bare til at være målmand. Så skal vi ikke bare komme videre? Og taberen starter. Det vil vi sige dig. Jeg vandt. Så nu starter jeg med mit første skud, og vi skiftes ikke sådan rundt. Vi tager bare 3 hver i træk. Og det her er det med min stærke fod. Det var så et katastrofalt mis. Andet skud. Til mig. Tag den. Så nu bytter vi. Nu er det så mig, som skal skyde med min stærke fod 3 gange. Ikke skyde hårdt. Nej, Og med jeg skal nok lade være. Første mål. Andet mål. Det kan det ikke passe. Og det her er så det sidste, eller tredje skud. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Flot skud. Nu skal vi tage med vores dårlige fod. 2-1. Og der står 2-1 til Lukas. Så vi skal tage med vores dårlige fod nu. 3 skud hver. Og jeg starter. Good effort. What a goal! Og det var med venstre. Så der er 2-2. Ja, Eller gør der? Jo, Nej. 2-2. 3. Jo, 2. Og så er det mig, der skal skyde med min dårlige fod. Første gang. Hello, darkness, my old friend. Så. Dobbelthøjde. Og nu skal jeg til mit andet skud. Ja, tak. Der står stadig 2-2. Lukas, Ja. lad være med at ramme det lidt. Okay? Bare for... Og nu skal jeg så til mit tredje skud. Au! Yay, jeg vandt. Mit ben. Nu er det videre til tredje. Og det vil sige, at vi skal lave trækskud. Og Så jeg i alt starter. står der 1-1. Ja, så i alt står der 1-1. Det var et meget dårligt trækskud, så jeg tager det lige om. Jeg skulle have gjort det omvendt. Hvordan? Det får du se.
det var mit første trækskud. Så nu er det her til mit anden. Nej! Det er så godt. Tredje trækskud. Så I lige det. Det var nemlig Nikolaj. Og han lavede det. Hvor mange skud har du så haft? 3 gange? Ja. Så er det regn på mål. Så nu er det så min dårlige venstre. Og det er så det første trickshot, eller ja, hvad kalder man det? Trækskud. Ja. Ja. Jeg har også haft en lang tid. Hvad? Jeg har også haft en lang tid. Der er for længere tid. Og nu er det så Tredje. mit tredje skud. Yes! Der står i alt. Ja. I alt står der nu 2-2. Farvel alle sammen. Det var det for denne gang. Ja. Så Farvel. farvel.